Video. Så er vi i Milano, og der er rigtig flot og stort. Vi ser Gucci Prada, og vi ser det hele. Og vi ser McDonald's. Er det McDonald's nu? Nej, det er vi ikke. Vi er sunde i dag. Nej, vi er sunde. Vi skal have pizza, og der er kinesere med selfie-stænger. Det skal også have lov til at være her. Om lidt så ser vi kirken. Masser af kulturforskelle. Nu tænker du mail, men også den måde, man taler til hinanden på. I Tyskland er det jo meget sådan lærermester og doktor og diplomkaufmann, og så spiller man det spil. Titlen, der spiller noget. Der spiller titlen ret meget. Ja. Hvor Australien, det er bare sådan, hej mate, du ved, og vi ses, og skal vi have en øl, og så det er jo meget mere afslappet på den måde. Så der kan man sige, der møder man hinanden kommunikationsmæssigt på forskellige måder. Ja. Men ren forretningstilgang er jo meget det samme. Altså. Jamen det er det selvfølgelig. Nogle kulturer er mere sociale, hvor man siger, jamen der er det vigtigt at få en god social connection, og andre de er mere sådan, jamen der har vi en forretningsrelation, og der ligger noget professionalisme i det. Og så er vi professionelle over for hinanden, og andre de vil gerne sådan mere ind på dig og lære dig at kende. Ja, få et forhold op. Ja. Det er kulturforskel. Det er kulturforskel, det her. Det er mere støj end det. Hvad siger du? Er det noget kultur for dig? Det er støj. Det er støj. Du blæser i 8 timer. Brus i ansigtet. Du kaster... Altså man kan sige, det der i Italien er jo Italien, altså vi fik et forkert tæppe med hernede her den anden dag, og så skulle vi så overnight det express. Senderen fra Danmark mandag, så skulle komme hernede tirsdag inden 12, og det kommer ikke. Og når man ringer til dem, ja, men du ved, og det kommer i morgen, og man kan næsten se, hvordan de slår ud med armene, og man siger, det kan bare ikke passe, så vi har betalt en mindre formue, for at skulle være her i dag. Altså, hvor er det tæt henne? Ja, men det var lidt svært det hele, og de mangler også italienske mobilnummer, jeg skulle ikke levere det, og så helt ærligt, dansk firma, der står på en dansk messe i Italien, hvordan skulle jeg have et italiensk mobilnummer fra? Altså, ja, men du ved, og så skulle du komme i dag inden 12, ikke? Og nu har de 20 minutter, vi ikke hørt fra dem endnu. Ja. Og det er forkert til, de har ikke fået det endnu. Nej, det ligger det gammelt. Og det er bare sådan, altså i Tyskland, så har det tæt bare været der. Ja, rent forretningsmæssigt, så er det ikke sådan umiddelbart nogen barriere. Altså man siger, jamen det er vanskeligt at gøre forretninger frem og tilbage. Så der er to årsager til, at vi er her. Det er for kontraktmarkedet, altså for projekter, hvor arkitekter kommer og som developers har nogle store projekter, hvor de kan bruge vores møbler. Og den anden del, det er det her med at sælge vores franchise-koncept. I forbrugerkoncept, der sælger vi jo i teorien ikke det enkelte møbel i første omgang, der sælger vi ind i et koncept, et franchise-koncept til til en enkelt entreprenør, som så ejer sin egen butik i sit eget land. Så leverer vi møbler og IT og marketing og de ting, man nu leverer. Hvorimod mange af vores kollegaer, de er her for at sælge et givet produkt, typisk en nyhed, som de vil promovere til deres eksisterende forhandlere og finde nye forhandlere. Okay. Så det er lidt en anderledes måde, vi er på messe på. Ja. Som sagt for at sælge til store projekter, sådan færdige businessprojekter, eller sælge konceptet som et forretningskoncept. Okay. Nu skal de kraftedeme i byen. Tommel op. Tommel op. Ja!